Jeg vil sige, at kernen i hans ærne er at se på, hvad der er det gode i livet, altså det gode i tilværelsen. Han synes, at der var for mange i hans tid, som ligesom anlagde sådan et nihilistisk, pessimistisk eller illusionsløst syn på livet. Der er et begreb i teologien, der hedder teodicé-problemet, altså hvis det er rigtigt, Gud er god og almægtig, hvordan kan det så være, at verden kan være så meningsløs og lidelsesfuld? Og der sagde Løstrup, jamen, hvorfor vender man aldrig det på hovedet og laver et nihilodicé, som han kaldte det? Og det betyder, jamen, hvis verden virkelig er meningsløs, som nihilisterne siger, hvordan kan der så alligevel være så meget i den, der er meningsfuldt og godt og saligt og lykkebringende? Så han ville gerne skærpe vores sans for det gode i tilværelsen. Det, som Løstrup beskriver, er, at verden er et faldent paradis. Men det betyder, at det er et paradis, men det er faldet, ikke? Det vil sige, at det jo altså grundlæggende har vi den her naturlige kærlighed, for eksempel, ikke? I paradis er der ingen etik. Der er ingen moral og etik i paradis. Fordi der gør alle spontant det gode, så der er slet ikke brug for det, vel? Så etik og moral, det er jo udtryk for, at vi lever i en falden verden. Altså selv fænomenet etik, det forudsætter, at vi lever i en falden verden. Men verden er paradis, men den er faldet, ikke? Det modsatte, det vil sige, at vi er smidt ud af paradis. Altså, vi er slet ikke i paradis. Det her er slet ikke paradis. Denne verden er slet ikke paradis. Det er noget andet end paradis. Det er nemlig en ond og syndig verden, hvor der kun er synd og fald, ikke? Og der synes jeg, at Løstrup virkelig er et korrektiv til rigtig mange, som ikke er i stand til at fastholde modsætninger, som siger, enten er det meget godt, ikke? Eller enten er det meget ondt. Det er det ikke. Det er selvfølgelig begge dele. Og beskrivelsen af det, den er enormt livsnære, dynamiske beskrivelse af forhold mellem godt og ondt i det her, de her ting, er han mester i. Ikke? Og det er jo fantastisk. Ja, grund i agtagelsen er måske nok dette, at han jo egentlig havde en følelse, en fornemmelse, en erfaring af, at livet var godt og smukt. Det var sådan en grundposition. Det var en erfaring, han mente også at gøre i sin ganske almindelige dagligdag. At gå tur med Løstrup, som jeg har gjort nogle gange ude i hans smukke hus i Hyllested Bjerge. Det var jo... han sansede og oplevede naturen for eksempel på den her årstid eller lidt senere hen, som jo mirakuløs eller lidt et under, ikke også? Han så, kan vi sige, skabelsen, genskabelsen, eller hvad man kaldte det, den nyopvagte natur, som sådan noget af et under. Så det var jo i dybest set, var hans skabelsesforståelse også en erfaring. Og det tror jeg, man skal tage med, fordi, som det også er blevet sagt for mange, mange, mange år siden, at teologi er jo et eller andet sted også psykologi. Således forstået, at det er jo afhængigt af, hvad man tænker, også hvad man oplever. Der er et klart stikord, og det er, at han vil genopleve skabelsestanken i teologien. Fra omkring 1920, efter den første verdenskrig, og det chok, den gav, da opstod der en teologi, som hedder den mærkelige dialektiske teologi nede i Tyskland, med to meget store, markante teologer, Karl Barth og Rudolf Bultmann i spidsen. Og der i begyndelsen af 1920'erne, der var jo også med god grund, kan man godt se bagefter, livsfølelsen temmelig, hvad skal vi sige, mørk, og man levede så at sige i granathullerne, efter verdenskrigen, også mentalt, ikke? Og det blev til en teologi, der ikke kunne se noget det gode ved tilværelsen, som kun havde, så at sige, øje for det onde ved tilværelsen, som der jo virkelig er og var, og som så gav det hele vægten på den måde, at det blev til
jamen verden er, vi kan ikke finde nogen mening i denne verden. Den er dybest set meningstom. Og så kan vi kun forlade os på, at det ord, som kristendommen taler, så at sige, ind i verden, ind i en meningsløs verden. Karl Barth sagde, senkrecht von oben, lodret ned i verden, som ikke har noget at knytte til ved, men som er en påstand om, at, om vores synders forladelse, for at sige det meget, meget kort. Det blev teologien, det kalder vi jo i teologien, at anden trosartikel om Kristus, der har reddet frelst verden og giver sin frelse videre til menneskene, at den trosartikel, den kom til at stå, så den første trosartikel, der hedder jo, at vi tror på Gud Faderen, himlen og jorden skaber. Den kom helt i skyggen, den forsvandt faktisk hos Bultmann og det, der hedder eksistensteologerne, faktisk helt. Jamen, dem havde vi herhjemme med P.G. Lindhardt, som jeg også sat meget højt og gik hos, og Sløk, som ikke særlig havde sat højt, men som var højt, højt begavet og dygtig. Det var den der Kirkegård påvirket teologi. Og så Østerbro-præsten Olsen Larsen fra Esajaskirken, som er en anden helt stor skikkelse af den. Der var ingen skabelsesteologi. Hos Karl Barth, der var det lidt anderledes, men der kom skabelsen først ind, efter at man havde fået det der, den tro fra kristendommen, så kunne man begynde at tænke på, om det lyset, at det var noget, der havde skabt. Men det blev aldrig rigtig til noget. Og der siger Løsov, at det er jo fuldstændig forkert, det her. Fuldstændig forkert, fordi det er jo kun at se det halve, hvis man kun har for øje for det onde i verden. Altså, der er jo også godhed i verden. En mors kærlighed til sine børn, den tillid, vi uvilkårligt viser hinanden, og meget andet, man kunne så sige, som med Ingemann siger, der findes glimt af paradisets kyst, som ikke er blevet fuldstændig ødelagt af menneskets synd. For det lå i den der teologi, at det så at sige, menneskets synd har ødelagt alt.